dagen efter den anden advent, og det betyder, at det snart er jul, eller vi er halvvejs derhen imod, okay? Derfor har jeg også valgt at lave nogle juletilbud. Det er nemlig sådan, at dem, der har stået for merchandise, de har gravet dybt i gemmerne for at finde noget for sidste år af. Så jeg har måske set med på kanalen i noget tid efterhånden, så ved jeg, at sidste år der fik man sådan julekugler, tordenskjold julekugler med alle sine ordre. Og vi har faktisk nogle liggende tilbage, så derfor så udlader vi til de første, der vælger at købe noget sengetøj, gratis julekugler med i købet. Der er omkring 20 julekugler eller noget den stil, så man skal altså skynde sig at bestille noget sengetøj. Udover det, så kører vi samtidig juletilbud på sengetøjet. 30% rabat på sengetøjet. Og ikke nok med det. Skulle stå og mangle nissehus, så er der simpelthen også samtidig med 30% rabat på snitierstribet nissehuer. Så skynd jer at bestille noget, inden det for sent. Det skal dog lige siges, at de her julekugler kun medfølger, hvis det er, at man vælger at købe sengetøjet. Men eftersom at snitierstribet nissehuer og sengetøjet er på tilbud begge to, så kan det godt være, at de skal tage og kigge ind på merchandise-shoppen alligevel. Det var bare lige en hurtig update-video, Gudokunina. Jeg håber, I har haft en fantastisk anden advent her i går. Og ses vi bare i morgen til endnu en video.